og velkommen til den her video på vores kanal. Ja, det er ikke så, det er meget lang tid siden, at vi har lagt en video, men det handler omkring, vi har ikke haft sådan før, det er ikke meget lavet i skolen, og så måske været ferie, så vi har sammen. Og ja, men i dag har vi købt rigtig meget mad i den her video. Ja, og det skal jeg bare spise. Vi skal med spaghetti. Vi skal også fortælle, at vi spiser sådan nogle meget hot nudler. Jeg har lige været i Tyskland, der jeg kommer fra. Og der har jeg så fandt nogle meget hot nudler, og dem købte jeg. Og så er nogle meget hot nudler, nogle hot jalapeno chips, nogle sauce onion chips, og nogle skam. Og skam. Det er sådan noget sour. Man kan ikke se det så godt, men det er svært at få. Det er sådan noget sour spray, og det er meget godt. Ja. Okay. Så begynder vi med det her. Meget varmt. Vi har lige set det, da vi laver det. Vi har lige lavet det. Det er meget varmt. Prøv at brække. Sådan noget. Nudler. Det er fint. Og se det her. Det er okay. Men det er i hvert fald sådan nogle, der spiser. Og i dag, så er der ikke nogen regler. I dag så spiser vi noget. Og ja, altså vi har kun fået 8 likes, og vi skal have 50 likes for at bestille mærkeligt slik. Så i næste video, altså den sidste video, så må jeg rigtig gerne spille flere likes, og selvfølgelig også på den her video. Det er jo meget godt. Og husk at abonnere. Ja, det skal jeg det. Jeg har kun mere og vildere ind. I kan også skrive ned i kommentaren, hvad I vil se, når vi spiser. Vi gør, hvad I skriver. Den mest likede kommentar. Det var den næste video. Eller den kommentar, der blev skrevet flest gange. Hvis der kommer nogen. Det var meget dejligt. Det her, det virker ulækkert. Men det er godt. Ja, stas. Altså det her også. Der er ikke engang smagt. Ja. Må jeg spise det? Jeg ved ikke, om jeg har sagt det, men jeg har på stikprøve. Jeg får penge for at jeg spiser det. Jeg synes det er det. Det er selvfølgelig kun sukkerslik, fordi og nærmest er det ikke bare kun slik. Nej, jeg må ikke spise is, jeg må heller ikke spise is. Altså det er sukkerbrød. Jeg må ikke, ja, det er sukkerbrød. Jeg må ikke spise helt sukker. Men chips, det går, der er også sukker. Men det er selvfølgelig kun sådan slikstykker, fordi der er sukker i alt. Og sådan i grøntsager, der er jo sådan noget, hvad hedder det, grøntsagssukker eller hvad det nu er. Jeg må også godt spise druesukker. Fordi det er jo kun rigtig sukker. Det er virkelig. Ej, jeg har brugt vand. Ja. Har vi også glemt? Skal vi have noget? Det kan jeg godt. Vi klipper lige. Hej igen. Jeg skal lige sige noget, fordi jeg har lige fået et nyt kamera. Og jeg skal så få det over på min iPad, og så skal jeg redigere det på. Og der var ikke nok plads på min iPad, så vi deler videoen op i 2 dele. Så jeg laver en video nu, og så måske i morgen eller overmorgen kommer så part 2 af den her video. Hej hej!